Hej med jer. Jeg står her i SE Arena, og vi er i gang med forberedelserne til en knaldhamrende spændende fredag aften, hvor vi får gæster fra Esbjerg Energy i DM kvartfinale 4. Før kampen, der har vi diskoteksmusik med Soundboys, der er happy hour. Så skal vi ind og have en knaldhamrende spændende ishockeykamp mod Esbjerg. Og bagefter, der holder vi hockeyfest med trøjeaktion, og jeg står faktisk her med kaptajn Kim Lykkeskovs vel nok sidste hjemmebanetrøje, som kommer på aktion. Det er jo sådan, at Kim lægger skotteren på hylden, og så bliver han ny sportschef fra den 1. maj. Så det her, det er jo nok den sidste hjemmebanetrøje, som Kim har båret til kampen, man kan få fat i der. Så er der også en masse bannere her i SE Forjen. Det er SE og Stofa-bannere. Og her har SE og Stofa sponsoreret de her bannere til den her trøjeaktion, og i øvrigt også til Sønderjysk Ishockey Support. Og vi har valgt, at 9 af de her bannere, de skal bruges til den her trøjeaktion. Så på nogle af de her trøjer, som man byder på fredag, der ryger der sådan et fantastisk flot banner fra SE og Stofa med oven i handlen også. Vi ses på fredag til masser af drama, til en nervepirrende ishockeykamp, til hockeyfest i en propfyldt, festlig SE Arena. Moin.